Jeg hedder Rebecca. Jeg er 26 år gammel. Jeg har autisme og ADD, og jeg er særligt sensitiv over for sanseindtryk. Rebecca, vil du fortælle lidt mere om det her med at være særlig sensitiv over for sanseindtryk? Det betyder, at rigtig mange sanseindtryk hurtigt bliver overvældende for mig. For mit vedkommende i hvert fald. For mig er især 3 sanseindtryk udfordrende. Det er lyde, det er lugte, og så er det smag. Vil du fortælle lidt mere om, hvordan det bliver udfordrende? Lyde bliver rigtig hurtigt høje for mig, og der er rigtig mange lyde, jeg hører. Baggrundsstøj, som bliver rigtig, rigtig høj og forstyrrende. Smagsindtryk, hvor de bliver bare rigtig meget forstærket, så når noget er sødt, så er det rigtig sødt, og når noget er surt, så er det meget surt. Og det samme lidt med lugte, det er, at alle lugte, de bare overvælder en og gør en fuldstændig lammet. Kan du give et billede af sådan at blive overvældet af de her sansindtryk, for eksempel hvis man går ind i en bus? Når jeg kommer ind i noget som en bus, jeg kan lugte kaffe, jeg kan lugte parfume, jeg kan lugte deodorant, jeg kan lugte, hvis nogen ikke har været i bad. Jeg kan lugte, hvis kvinder har deres menstruation. Det er ikke altid en behagelig lugt. Oven i det, så er der alle lydene. Der er lyden af småpenge, der rasler, når folk skal købe billet. Der er lyden af rejsekort, der tjekker ind og ud. Der er lyden af folk, der snakker i munden på hinanden. Der er lyden af buschaufføren, der nogle gange snakker i sådan en wireless headset med en eller anden inde på centralen. Jeg kan høre lyden af elektricitet, der løber gennem lysstofrørene, og så er det som om der også bare sådan en smag i luften af alt det, man kan lugte, som gør det hele virkelig overvældende at være i. Hvad betyder det for dig, når du bliver overvældet af alle de her sanseindtryk på en gang? At jeg slet ikke har lyst til at forlade mit værelse, fordi at der er så meget at skulle forholde sig til uden for værelset. Inde på mit værelse, der kan jeg styre, hvad der er sanseindtryk. Det kan jeg ikke ude i verden. Så det gør, at jeg har ikke lyst til at forlade mit værelse. Jeg har ikke lyst til at tage på arbejde. Jeg har ikke lyst til at... Og samtidig så vil jeg rigtig, rigtig gerne på arbejde, for jeg kan godt lide de mennesker, der er omkring mig. Så det er rigtig, rigtig hårdt. Og det gør en meget splittet i sine følelser. Bruger man meget energi på, så at køre bus for eksempel? Ja. Jeg bruger rigtig meget energi på sådan noget, som at køre i bus, eller tage toget, eller tage på arbejde. Og det er energi, jeg så ikke har, når jeg kommer hjem igen. Og nogle gange så føles det som at vågne op på et batteri, hvor der kun er 90%, og når man så kommer tilbage igen og kan lægge sig til at sove, så er vi faktisk helt nede på 5%. Og en nats søvn er ikke nok til at lade den helt op til 100% igen. Den kommer måske kun op til 50%, og så er du bare det lavere, når du vågner næste dag. Kan det være svært at lytte til, hvad nogen siger til dig, hvis du samtidig kan høre knitren i tøjet og i lamperne og småpenge og rejsekort osv.? Ja. Jeg bliver tit forstyrret og kan ikke følge med i en samtale, fordi at jeg bliver så forstyrret af alle de sanseindtryk og lyde, der er omkring mig. Det bliver forstyrrende at skulle være i, og så samtidig skulle forsøge at kigge på vedkommende, jeg snakker med, og hele tiden huske, okay, der er noget med ret ryggen og snak, og nu skal du også huske at fokusere på vedkommende, du snakker med, fordi det er noget, de foretrækker, og du skal huske, at den der lyd, der er henne i baggrunden af døren, der åbner, når nogen kommer ind i lokalet, den skal du ignorere, og så glemmer man faktisk, hvad det er, der overhovedet er blevet sagt til en. Og glemmer overhovedet at høre med i, hvad det er, den anden står og siger, fordi man har fokus på så mange 117 andre ting, man skal huske i forhold til at være i en samtale. Har du gjort noget for ligesom at kunne være i verden, når du bliver bombarderet på den måde af sanseindtryk? Jeg går aldrig nogen steder uden mit høreværn. Jeg har det altid på mig. Det giver mig en tryghed. Og det gør, at når jeg så bliver fuldstændig overvældet af sanseindtryk, så kan jeg lukke af for i hvert fald en af sanserne. Så det gør det nemmere at være i de andre sanser, og nemmere at følge med i en samtale. Og
det ved jeg godt, for nogen lyder rigtig, rigtig mærkeligt, det her med, at når jeg har høreværn på, at jeg stadigvæk kan være med i en samtale, men det kan jeg. Fordi høreværnet stopper baggrundsstøjen og gør, at jeg kan fokusere på én lyd, og det er den person, der snakker. Er det sådan noget, du er blevet nødt til at fortælle din omverden, at du godt kan høre, hvad de siger, selvom du har? Ja, jeg har mødt rigtig mange, der når jeg tager høreværnet på, begynder at råbe, i stedet for at snakke normalt. Og det gør bare, at jeg bliver endnu mere forstyrret, fordi hvorfor i alverden står du og råber af mig nu? Hvor jeg siger, jeg kan faktisk godt høre, hvad du siger, når du snakker i et normalt toneleje. Kan vi tage det som en almindelig samtale igen? Jeg kan bare bedre høre dig nu, fordi jeg ikke hører al baggrundsstøjen også. Har du så kunne mærke, at det at have høreværnet har kunne give dig mere energi i hverdagen? Det har givet mig rigtig meget mere energi. Når jeg ikke, hvis jeg for eksempel en eller anden dag jeg har glemt det derhjemme eller et eller andet, jamen så bruger jeg i hvert fald 10 gange mere energi, end hvis jeg havde husket det. Og det kan godt være, at jeg ikke altid bruger det, selvom jeg har det med. Men bare det at vide det er der bruger jeg mindre energi, fordi at, jeg ved, at jeg altid har muligheden for at kunne stoppe op og sige, okay, nu har jeg brug for en pause fra baggrunden. Har du et godt råd til andre mennesker med autisme, som bliver drænet af energi af at være i verden, fordi de bliver bombarderet med sanseindtryk? Vær ikke bange for at se fjollet ud ved at bruge sådan noget som et høreværn, eller jeg fandt ud af under coronaen, jeg var rigtig, rigtig glad for de der mundbind, fordi de lukkede nogle af lugtene ude også. Så vær ikke bange for at se fjollet ud ved at gå med sådan noget som mundbind, eller høreværn, eller hvad end der hjælper dig med at være i dine sanser, fordi nogle gange kan det være den største hjælp for at være med i en samtale, for at vide, hvad der bliver sagt til dig. Det er jo rent faktisk at lukke en af sanserne ude, for bedre at kunne være i de andre sanser. Så vær ikke bange for at se fjollet ud, fordi du ser mere fjollet ud, hvis det er, at du ikke har fulgt med i, hvad der er blevet sagt til dig, og du bare svarer rent tilfældigt.